tak. Hvorfor det er det? Jamen, SAND er jo de hjemløses landsorganisation. Vi arbejder med brugerorganisering på hjemløseområdet, og det vil sige, at ud af de 150-175 mennesker, der er aktive i SAND, der er der kun 5 af os, der ikke har brugerbaggrund. Og for at vi skal, altså SAND skal have sin berettigelse, så skal det være de hjemløse, der selv definerer det. Altså vi plejer at sige, at vi er deres talerør, vi er deres fagforening under en eller anden form. Hvis man laver et politisk stykke arbejde med udgangspunkt i ens ikke så sjove historie, så er det nødvendigt med en vis distance. Og vi har masser af SAND-folk, der bor på forsorgshjem og boformer rundt omkring i landet. Men vi har som sagt ikke nogen på gaden. Vi har masser, der har boet på gaden. Og det vil sige, at alle dem, der er med i SAND, er ligesom kommet et skridt videre, har under en eller anden form fået styr på deres misbrug. Ikke at de alle sammen bare ædru og bor i penthouse-lejligheder nu. Men de har på en eller anden måde kunnet tage 3 skridt tilbage i forhold til problemerne. Assistance, girl, you might need company, or you might need a friend that you can talk to. Come see about me. Baby, please stop crying. Stop crying. Baby, please stop crying. Stop crying, girl. You know and I know that the sun will always shine. Baby, please stop crying, cause it's a tearing of my mind. Thank you.
hurt so many times. I know what you're thinking of. You don't need no doctor, girl. I can see that you're madly in love. Baby, please stop crying. Baby, please stop crying. You know and I know that the sun will always shine. Baby, please stop crying, cause it's a baby bomb, a baby dumb. Afviklingsordninger, og det er, når de har problemer med deres sagsbehandlere, de kan tilbyde bisidder, når det er nødvendigt. De ved, hvad de snakker om, når de taler om det. Det kan godt være, at de ikke formulerer det helt klart, men vi kan finde ud af, at det er fælles. Og så kan vi godt finde ud af at lave en klar formulering, som vi kan give dem, som de kan medbringe til deres sagsbehandlere. Vi har en request, tror jeg, videre. Lukas vil gerne sende den her kærlighedssang, der nu kommer, videre til Linda. Den her sang er fra Lukas til Linda. Er Linda mund til stede? Ingen ved det. Would it be
love, girl. Falling in love with you. Like the river flows gently to the sea, darling, so it goes. Something was meant to be. Take my hand, take my whole life too. 'Cause I til at skabe, at hjemløse er alle mulige. Nogen kan være stofmisbrugere, nogen kan være hvad som helst. Nogen kan være herre fra Danmark, der pludselig er blevet smidt ud af lejlighed og alt muligt, fordi jobbet har fyret dem og alt det der. Mm. Alle kan komme ud i en eller anden situation, hvor de pludselig er der. Og så er ligesom den der hjemløs, det er sådan en, skal vi så til at være uden tænder og sådan noget, det er jo ikke rigtigt, vel? Nej. Så derfor synes jeg, at vi skal bruge meget tid på noget at fortælle alle, hvad sand egentlig gør, og hvad hjemløse er. Og vi skal meget klart betone, at vi er en brugerorganisation. Vi har alle sammen prøvet det der med at være hjemløse. Ja. Nogle af os er kommet godt igennem det, og det skyldes også arbejdet i sådan en organisation. Den er mere til, at folk de får en struktureret hverdag. Den giver dem noget indhold i livet, og det kan få dem væk fra eventuelt misbrug, og det kan få dem til også at interessere sig for andet.
så de kan komme tilbage til samfundet og leve på samfundets helt normale betingelser. Swim like a rain.